her. Der ligger også gode over det hele, det gjorde der ikke lige før. Nej. Hvad så når det regner? Hiver der så også der? Ben, kan du ikke lige gøre det? Lige vise Sonny hvordan? Hvem fanden er så dum at ringe til mig nu? Bare rulle sådan, I optog det hele. Godt da. Ben, vis lige hvordan det skal gøres. Jeg tror jeg har lavet det alt for glat deroppe. Ja, det er rimelig glat. Nej, min gearpedal igen. Så noget pis. Det duer bare ikke. Man skal bare rettes op. Ja, men det tror jeg. Du triller alligevel også kun. Ja, så er gearpedalen blevet rettet ud. Og Sonny prøver igen. KTM årgang 2011. Prototype. Ja. Det er jo ikke en Honda. Jeg kunne næsten have sagt mig selv, at jeg skulle vente med at starte med at filme. Sonny, jeg spiller altså rimelig meget film. Ja, der er så hentet ekspertise fra udlandet. Det er nok den tynde luft heroppe i bjergene. Den er for øvrigt til salg. 35.000 uden afgift. Starter første gang. Nå, så får den nok ikke lov at gå ud igen. Ja. Så er den givet barberet. Det er utroligt, at han skal bruge så mange forsøg på det. Forbi fuglereservatet.
nogen, der tager gæt på, hvad der sker nu? Yep, Sonny på baghjul. Ikke set før. Det var den der Honda. Ja, vi prøver igen. Man burde måske gå ned og hjælpe ham. Man burde måske gå ned og hjælpe ham. Nej, der er ikke... Bemærk nymonteret bundskjold. Man skal aldrig løfte opad, man skal altid lige dreje den rundt. Her ser vi, hvordan man skal gøre. Sonny, hvis du lægger den ned, og så drejer den rundt, så hjulene peger nedad, så er det meget nemmere. Ja. Du bliver helt rød i hovedet. Ja. Ja. Det er ærgerligt, det ikke regner. Hvor kæft, hvor er der glat med det grus der. Det er da helt sygt, mand. Det er bag vejen. Ja.